Jo, alle sammen, det har man her, og i dag så vil jeg gerne lave et shout-out ud til Spilministeriet, fordi at de har lavet noget, som er meget normalt, som er meget enkelt og sat op på professionelt niveau. De har lavet spilanmeldelser, de har lavet interviews, de har lavet bare generelt spil og vist det frem for folket, og det synes jeg er mega fedt at se, at jeg er sat op på et professionelt niveau i forhold til andre YouTubere. Selvfølgelig er det bare for sjovt, at de andre de laver det, men de har formået at sætte op på et professionelt niveau og stadigvæk have det sjovt med det og gør det interessant for folk. Og det synes jeg er mega godt klar. Jeg kan huske den gang, hvor de slet ikke havde nogen views, og man kunne se, at de havde potentiale, og de var professionelt lige fra starten af, og det er godt at se. Og jeg håber, at den her kavalkade, der kommer lige om lidt, den vil ligesom booste op på seerne, selvom I allerede er blevet ekstremt populære. Så. Men i hvert fald, jeg håber, at I kan lide det. Men inden da jeg viser min kavalkade, så vil jeg lave en hurtig annoncering, fordi at mention til de andre shoutouts, jeg vil lave, den er stadig ved at blive i gang med at blive lavet, og jeg kan stadigvæk nå at være med i min shoutout video. Eller ikke jeg selv, men jeres YouTube-kanal kan stadigvæk nå at være med i shoutout videoen. Og det kommer til at være sådan, at det her, den her shoutout, jeg laver nu, det bliver den sidste shoutout i forhold til de populære YouTubere. Så der kommer ikke en shoutout til det alle de danske populære YouTubere. Det kan godt være, at jeg sætter en grænse for, hvor stor en fanskare eller subscribers, abonnenter, hvor mange seere man får. Sætte en grænse for det, så alle dem, der under dem, de kommer med. For eksempel, så vil jeg for eksempel tage dem, de danske YouTubere, som er lidt underground, underdog YouTubers, fordi at det er nok bedre at få dem op af rangsten, jeg ved ikke, om man skal kalde, men bare sådan mere at få boost op af seerne. Og det er det, jeg håber på at lave med min shoutout video, og der er mange, der tænker på, hvordan det kommer til at foregå, og det vil jeg forklare i en anden video, men i hvert fald, sådan del i opdateringen lige nu, og jeg håber, at I kan lide mine andre videoer, og så ses vi til næste gang. Peace! DuckTales Remastered er, som navnet hentyder, en forfinet version af et ældre spil fra 1989. I modsætning til originalen har den nye version bedre grafik, mere historie, og banerne er også blevet ændret lidt. Men er det nok til at holde et gammelt spil frisk? Gone Home er et fantastisk lille spil, som tager omkring de 3 timer at komme igennem. Så hvis du mangler noget at foretage dig en eftermiddag, så kan jeg helt klart anbefale det her spil. Spillet finder sted i 1995 i et palæ på Arbor Hill og handler om, at man spiller i first person som Katie, der kommer hjem efter en længere rejse. Her finder man ud af, at hendes familie er forsvundet, og dette skal selvfølgelig opklares. Selvom The Last of Us umiddelbart ligner et spil som Uncharted, så spilles det meget anderledes. Man har ikke mange ressourcer til rådighed, så man er nødt til at tænke sig om. Dette betyder i de fleste tilfælde, at det kan betale sig at snige sig rundt om fjenden eller uskadeligt gøre dem stille. Selvom man sniger sig frem, kan situationen dog hurtigt ændre sig, og pludselig står man tilbage med nærmest ingen ammunition til næste møde med nogle af de mange fjender. Dette skaber en fantastisk stemning, som passer perfekt til scenariet. Igennem spillet samler man ting som brandbare væsker, metal og andre rester, som man kan bruge til at konstruere diverse ting af ved hjælp af sin rygsæk. Alle disse ting tager dog tid at konstruere, så man kan hurtigt sidde i en presset situation og prøve at konstruere et first aid kit, imens fjenden er Hej og velkommen til Spilminder, et lille program, hvor jeg vil prøve at tale om gamle spil og de minder, som jeg associerer med de spil. Og det fede var, kan jeg huske, det var, at jeg fandt ud af, hvordan man kom videre der først, og det var super, super fedt. Til gengæld, så endte Tobias med at gennemføre spillet først, efter, tror jeg, flere måneder, hvor vi kæmpede om, hvem der kom først. Simpelthen fordi, igen, da man kom ind til, skulle finde ind til sidste bossen, der skulle man gå ind i det, sådan et stort æg, i sådan en labyrint. Og når du gik den forkerte vej, så startede du helt forfra. Og det eneste sted, hvor du ville kunne finde den rigtige vej, det var ved at besøge et bibliotek i startbyen. Inde i det her bibliotek var der en hemmelig bog, eller ikke en hemmelig bog, men der var en bog, som viste den retning, man skulle gå inde i ægget. Og den skulle man så skrive ned, og så gå videre med. Og det havde jeg ikke helt forstået.
er der sikkert mange, kunne jeg forestille mig, som ikke lige fattede. Og det er altså tiden før internettet. Hej og velkommen til et nyt afsnit af vores V-log. Vi starter hårdt ud med nogle NPF news, fordi der er sket lidt. Der er nogle forskellige ting, og vi har lavet et interview. Det har så. Vi i hvert fald. Du kører? Jeg kører. Vi var simpelthen så heldige at komme ud på TV2 og møde med en af hovedarrangørerne for NPF, som hedder Ulrik. Og der var vi, han ville rigtig gerne tale med os, så vi lavede et lille interview med ham, hvor han fortæller om, hvordan NPF startede, og om der måske stadig er mulighed for at få billetter og sådan nogle ting. Men det kan I alle sammen høre i vores interview, vi har lagt op på YouTube, hvor Thomas stiller ham nogle rigtig gode spørgsmål. Som vi har lavet sammen. Så, men ja, det var et fint lille interview. Men det ligger op nu, så I kan bare lige gå tilbage og kigge på det. Det er højst synligt videoen lige før det her. Eller jeg hørte om det, eller jeg har ikke spillet så mange bilspil faktisk. Men det så rigtig, rigtig fedt ud. Det kører på den samme motor som, hvad er det, Battlefield? Yep, Frostbite. Så det ser sindssygt godt ud. Og Thomas fik prøvet en PS3-controller. PS4-controller. Der er ikke så meget med en PS3-controller. Men PS4-controller. Vi fik alle sammen prøvet en PS4. Det fik vi alle sammen. Men det var nok mig, der var mest sådan, gaaah, fordi jeg skulle hen og hurtigt stå i kø og sådan noget. Men jo, jeg fik prøvet PS4-controlleren. Og en ting, jeg ikke vidste, var, at det er plug and play på PC. Så man kan bare sætte den i ved det medfødende USB opladerstik der, så fungerer den på en PC, selvom der ikke er noget start. Der er ikke nogen startknap. Så jeg prøvede Need for Speed, der stod der press start, der stod med. Nå, hvad nu? Men det er sjovt. Nogle små impressions af det. Den der touchpad eller controlpad, det føles som en mus. Og så er det også meget bedre form, synes jeg. Fordi jeg har store hænder. Og derfor så jeg har meget bedre kunne lide Xbox-controlleren end PS3-controlleren. Så det synes jeg er, det er nice. Den ligger rigtig godt i hænderne, og triggersne er godt og det hele. Så det er en god start på PS4. Ja, og det har ikke noget med EA at gøre. Nej, men det var og så bare. Battlefield. Og så vi skal takke nogle folk. Det skal vi. Mm? Hvem skal vi takke? Du må godt takke. Vi har fået sindssygt mange subscribers her den sidste uge. Der er der måske nogen, der har lagt mærke til det. Og det skyldes lidt, at vi har fået lidt hjælp af Pjavn, som har nævnt os i en video og simpelthen sagt, at folk skal gå ind og subscribe til os. Det var super fedt. Det er vi glade for. Og Gex har også delt os på Facebook og så videre, så det har været super fedt. Mm. Og det er vi glade for, og vi er rigtig, altså vi bliver bare glade, når vi får lidt hjælp, for det kan vi godt bruge, for det gør det nemmere for os. Lidt hjælp. Jeg tror, vi fik 600 nye subscribers på 2 dage. Ja, vi fik meget hjælp. det var super, virkelig. Ja, så, og det hjælper også, fordi så har vi nemmere ved at få fat i anmeldelseskopier af spil. Mm. Så vi har nogle tråd at trække i på den måde. Så altså, det kan godt være, at I får nogle videoer ud af det, forhåbentlig I kan lide. Og så, men for os så er det virkelig nogle ressourcer at trække på, de her subscribers, fordi det er reelt statistik, vi kan sende til spilfirmaerne. Mm-hmm. Og det, vi kan allerede se, det er blevet nemmere faktisk. Det er sjovt, der er nogen, vi har fat i før, som måske ikke var sådan, om lad os nu se på det, som nu pludselig kaster spillene efter os. Og det er virkelig, virkelig fedt. Ja. Så kan vi spille flere spil. Fordi vi har ikke råd til at købe dem alle sammen. Nej. Men dem vi ikke, altså fordi vi køber dem alligevel. Det er forfærdeligt. Så del, det er Thomas prøver at sige meget, meget langt. Det er, at I skal dele os med så mange som muligt. Fordi så gør det meget nemmere for os. Og det er den måde, I bedst kan hjælpe os på. Yes. Jeg vil bare gerne sige, at jeg var taknemmelig, okay? Ja. Tusind tak for jeres støtte. Og husk lige at følge med ind på NPF's hjemmeside angående billetsalget. Ja. Så ses vi næste gang. Vi har ikke mere. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er det. Jeg tror, det er en lidt kortere en, håber jeg. Overhovedet ikke. Nej, det er nok det samme egentlig. Men I vink igen. Ja, jeg kan godt lide at vink. Ja. Jeg synes, det er sådan lidt hyggeligt. Vi hygger. Hej. Ja, vi hygger. Vi slutter. Hej. Så vi spillede jo Minecraft. Og så i den sammenhæng, så byggede jeg Minecraft. Ja, okay. Nej, i hvert fald, jeg havde, som I så... Oh my god, Thomas. Ja, sorry. Nej, som I spottede på vores sidste vlog, eller nogen af jer spottede flere af jer. Hvilket var mega sejt. Ja, faktisk godt. Der blev flot spottet flere ting, så ved ikke, om vi skal til at gemme ting i baggrunden eller sådan noget. En tanke, har vi gemt noget? Det har vi ikke. Det var bare det her, der var. Og der er også nogen, der så, at vi havde Alan Wake. Lige meget. I hvert fald, I så, at vi havde, eller jeg havde, Minecraft, Lego Minecraft-stunde. Hvad nu? Ikke noget. Jeg skal ikke sidde og viske, mens... Nej. I så, jeg havde Lego Minecraft stående, og så tænkte vi, jamen det havde vi i forvejen planlagt, at vi skulle lave, når vi skulle begynde at spille Minecraft.
hvilket var nu. Så her i morgen, lørdag, der har vi lavet en lille unboxing og samling på togethering, som jeg siger i videoen, hvor jeg sidder og samler det her. Så bare lige for at prøve noget andet lidt spilrelateret på en måde. Plus det giver mig en undskyldning for at bruge en time om morgenen på at sidde og samle Lego. I dag blev Microsofts nye Xbox annonceret på deres længe ventede konference, som kunne streames overalt på nettet. Og for at du ikke skal se en lang konference igennem, har vi samlet de vigtigste facts her. This is it. Xbox One. Xboxen, som skal konkurrere imod Sonys PlayStation 4 og Nintendos Wii U, er blevet døbt Xbox One. Navnet kommer af Microsofts ønske om at lave Xboxen til en all-in-one experience, og ønsker at få alle dine elektroniske enheder til at tale sammen. Eksempelvis kan du tilgå tv-kanaler, film og Skype ved at tale til konsollen og lave gesturer med hænderne for at skifte kanaler eller surfe på nettet. Så ikke behøver at gå hele vejen. Nu røg min fucking skov også. Jesus Christ. Jeg tror, antallet af bandord, der er blevet sagt i det her spil, det er Thomas, der fører. Ja, jeg er ligeglad. De overlever de andre der. Mhm. Dem, der ser det. Det bliver kun værre, når vi begynder at spille Amnesia slash noget Outlast. Det bliver ikke godt. Sådan, nu er der vand og alt sådan noget ovenpå. Der var et... Jo! Hvad nu? Der er et får, der er på vej op ad trappen lige foran mig. Jeg kan godt høre, det er krise det her. Ja, det er godt nok kriseagtigt, yes. Au, jeg slår mig. Nå, det er fordi, jeg ikke har mere mad. Ej, Jeg dør. Ah! Okay, så skynd dig at spise dig den der. Jamen, jeg ved ikke, hvad man spiser. Højre klik. Når du har det i hånden. Hard life is hard. Der er to knapper i det her spil. Okay, haps. Så fik jeg én ud af det. Ja, det tænker jeg nemlig nok, det vi har, ja, det er ikke så godt. Jeg skynder mig tilbage, jeg har lidt mad på mig. Jesus, jeg er i gang med at lave et bassin. Og lige om lidt, så bliver jeg raped af zombier eller sådan noget. Rape! Rape! Sådan det. Ej, jeg kan finde ud af at lave sticks. Du er så latterligt dygtig, du er. I know. Vi er så stolte af dig. Thank you. Jeg er i hvert fald. Jeg tror, Thomas er sarkastisk. Ej, det kunne jeg aldrig finde på. Nej. Det er ikke my style. My style? My style. Fordi jeg har nakket alle Thomas' åbenbart. Ja, Birgit slår, det kan du bare give. Ja, hun brækker sig på mig. Hvad? Nå, vil jeg give dig ting, eller hvad? Ja. Oh shit, der er zombier nede i mit... Jesus op. Jeg bliver angrebet nu, Fuck, de strømmede mig ind, mand. Oh shit, de kommer efter mig. I skal nok være klar op i... Der kommer zombier op ad trappen nu. Okay, måske ikke lige nu. måske jeg laver lige en dør, eller... Så har vi to kyllinger. Nu skal vi se her. Skal vi se magi? Prøv at kigge på... Kom herover, kig. Ja, jeg vil gerne se magi. Kom herover. Hvad de laver? Hvor er I henne? Nej, der er ikke en magi, Thomas. Nå. Prøv at se her. Se. Jeg håbede lige, at jeg kunne... Nå, så fik vi en lille kylling. De er kærestekyllinger. Oh my god. Babykylling. Magi. Jesus Christ. Hvad kaster du efter dem? Jeg kaster nogle af deres æg, fordi nogle gange så kan man være heldig, at der kommer en ny kylling ud af det. Så skal, der skal altid være to kyllinger der. Så kan vi få flere kyllinger. Du må ikke, du må ikke dræbe. Jeg må gerne æde babyen. Nej. lige vent lidt, til vi har nok. Jeg må gerne æde babyen. Det er en god ting, du har øje på. Nej, du fik det ikke, du har øje på.
Like og abonner på YouTube, og del meget gerne Spilministeriet med dine venner. Så sidder man tilbage med et lidt ujævnt spil, som kan være frustrerende, har en kedelig historie og generelt er lidt kedeligt, men som også er virkelig, virkelig flot. Like og abonner på YouTube, og del meget gerne Spilministeriet med dine venner. Desuden anbefaler jeg, at Gone Home spilles, uden at man har for stort kendskab til det, da det kan ødelægge spændingen i spillet. Like og abonner på YouTube, og del meget gerne Spilministeriet med dine venner. Det er svært at forklare præcis, hvor godt spillet er, uden at ødelægge nogle af de bedste øjeblikke. Så bare stol på mig og gå ud og køb det lige med det samme. Du vil ikke fortryde det. Like og abonner på YouTube, og del meget gerne Spilministeriet med dine venner.